Howard Gardners teori om de mange intelligenser handler ikke om, hvor kloge vi er, men om, hvordan vi er kloge. Jeg er ordklog, menneskeklog og talklog. Naturklog, talklog og kropsklog og musikklog. Jeg er ordklog og menneskeklog. Jeg er talklog, og så er jeg Kropsklog, ordklog og talklog. kropsklog, og så selvklog. Jeg er meget menneskeklog. Ordklog, talklog og selvklog. Jeg er ordklog og billedklog. Talklog og kropsklog, og så er jeg også lidt billedklog. Alle mennesker har både stærke og svage intelligenser, og det er vigtigt, at indlæringsvanskeligheder aldrig kommer i vejen for at blive en succes som menneske. I praksis får eleverne forståelse for egne styrkesider, og for at forskellighed kan være en stor force. Elever med sproglig intelligens elsker bøger og gode historier. De formulerer sig godt og lærer gennem talt og skrevet sprog. Elever med matematisk-logisk intelligens elsker talbehandling og problemløsning. De er gode til abstrakt tænkning og lærer gennem eksperimenter. Elever med rummelig visuel intelligens elsker billeder og kunstaktiviteter. De er gode til at tegne og bygge og lære gennem film, illustrationer og visuelle præsentationer. Elever med musikalsk intelligens elsker musik og sang. De er gode til at opfange lyde, synge og spille et instrument. De lærer med musik til arbejdet og ved at forbinde det, de skal huske, med musik. Elever med interpersonel intelligens elsker at være sammen med andre. De er gode til at forstå andres følelser og til at læse sociale signaler. De lærer gennem at samarbejde og ved at undervise andre. Nogle gange er det lettere at arbejde alene, så går det lidt hurtigere. Elever med intrapersonel intelligens elsker at arbejde alene og trække sig tilbage og reflektere. De har en realistisk fornemmelse af egne styrkesider og svagheder og udtrykker deres følelser præcist. De lærer bedst under selvstændigt arbejde. Elever med naturalistisk intelligens elsker dyr og planter og at være ude i naturen. De er gode til at læse vind og vejr, til at kommunikere med dyr og lære bedst i det fri. Mange måder at forstå verden på. Eleverne kender deres intelligensprofil. De ved, hvad de elsker at lave og hvad de er gode til. Elever, der arbejder ud fra en styrkeplatform, er langt mere tilbøjelige til at strække sig inden for problemområder. De sociale gevinster er tydelige. Den gensidige forståelse og respekt er stor og udnyttes til at få det bedste frem i alle. Gruppen bliver en ressource for den enkelte. Jeg kan én ting, du kan noget andet. Sammen er der stort set ingen grænser for, hvad vi kan. Når I skal i gang med jeres personlige projekter, skal I være... I projektarbejde er det indlysende at inddrage de mange intelligenser. For eksempel skal I, når I inddrager den sproglige intelligens, være opmærksom på, at I skal have talt og skrevet sprog. Det talte og skrevne sprog, tal og statistik, billeder og lydmateriale, krop og bevægelse, drøftelser og samarbejde, individuelle opgaver og refleksion. En hver dygtig reklamemand bruger mange intelligensteorien, og en succesfuld projektpræsentation kommunikerer til mange intelligenser. Jesper, du havde et spørgsmål? Jeg arbejder jo sammen med Lasse på projektet. Skal jeg så køre hjem til ham eller ringe til ham og aftale noget? Det bliver I jo nødt til at finde ud af. Jeg vil foreslå, at du starter med at ringe til ham og høre, hvordan I får det til at hænge sammen i dag for dig. Måske kan du gå videre med noget alene, eller måske må du beskæftige dig med nogle af de andre ting, indtil Lasse kommer tilbage, og så må I aftale, hvordan I så indhenter det forsømte. Okay?